velkommen også. Magnus han skal skyde i dag. Nej. Selvom det er den samme dag, men det siger vi ikke. Jeg skal stå på mål. Og jeg er så champion her. Og jeg er pissegod til at skyde. Nej. Og ja. Vi har en snitselslave, som skal hente vores bolde, når vi skyder dem for langt væk. Så vi lige det Magnus der skyder, så det er godt med en snitselslave at hente bolden. Ja, lad os komme i gang. Det er mig, der er snitselslave. Så er vi klar. Er du klar? Ja! Okay. Nu er bag lidt. Det er han god til. Ja. Altså, høj. Fail 1. Nej, der er rigtig rigtig. Vi har ikke nogen lærer, så det er fint nok. Ja. Fail 2. Fail 2. Den der var fucking fræk. Okay. Jeg så sygt kom Jonas. Så er vi klar til et tredje forsøg, tror jeg nok. Fail 3. Jeg er rigtig god. Jeg har våde sko. Det er rimet. Han er virkelig god, og han har våde sko. Det så I ikke. Det klipper vi lige ud. I'm guy. Snitselslave! Ja. Okay, det her det er lidt... Ja. Og tak for i dag! Og, Jeg er rigtig god til at skyde. og husk at join Snitsel Army. Like Det den går. her video. Eller, Og like videoen og subscribe, tak. Det vil Bare lad gøre være. det vil gøre os glade. Ja, nu får jeg gøre ordene. Ja, og tillykke med fødselsdagen. Hej!